Hej, jeg hedder Leroy Jeffro Mortensen. Jeg vil erklære, at den administrerende direktør for Familieretshuset, vicedirektør og bestyrelse og ledelse, og Ankestyrelsens direktør og vicedirektør og deres bestyrelses ledelse og Civilstyrelsens administrerende direktør og vicedirektør og deres bestyrelsesledelse. Teknisk set siden 2007 og frem til i dag 2026 fremgår det jo, at de ikke er i stand til at leve op til det, at borgerne, udviklingshæmmede, handicappede borgere i det danske samfund har forventet over for de danske myndigheder. Og der sidder 3 forskellige kvinder, der har siddet på den ministerpost, og de har jo ikke haft lyst til at møde op i forbindelse med de større eller mindre retssager, der vil komme i de kommende år, i de nye år, hvor at de administrerende direktører for de 3 forskellige organisationer vil stilles for regnskab for, at de ikke er i stand til at leve op til det, at man i realiteten som ikke er almindelige borgere i et almindeligt samfund. Det er så et af mange af de kedelige opgaver, jeg får, og det er, at jeg vil have rettigheder til at fyre sådan nogle personer, der ikke er i stand til at leve op til det, og højesteretsdomstolene i Østre Landsret, byretten og i Helsingør Kommunes retspræsident og i Københavns højesteretsdomstolene. I alle sammen fået en orden fra kongehuset, en fortjenestesmedalje for ikke at gøre jeres job ordentligt, og I gør det jo ikke sådan ren med glæde, fordi I ikke er i stand til at leve op til det. Og juridiske rådgiver i Danske Forvaltning, i Danske Bank og i Skatteforvaltningen og øvrige andre, og min egen advokat Lars og en anden advokat, der hedder Kim, og alle disse personligheder, som jeg nævner med navns nævnelse,